Nye pult. Klokken er 5 minutter i 10 om aftenen, lørdag. Og nu skal vi bussen over på den anden side af broen. Vi skal lige en tur i gaden med min kammerat Simon, der er fødselsdag, og nogle venner. Så cirka ved 23-tiden, der skal jeg til Skagen. Følg med! Hehe. Der er i gang med at blive gjort rent, Jack, så, ikke, så du rigtig kan komme ind i bilen. Lige. Kæft, men jeg får bare... Altså, det er jo direktørsæderen, det der. Det er det. Fuldstændig. Altså, går det ned i Skagen? Det er jo ikke uge 29. Det tror jeg, det er påske. Ja, det er rigtigt nok. Klar, der er ølkrus, og der er... Åh, der man smider godt ned i sædet her. Kæft, en VIP-plads. Det er en VIP-plads. Det er jeg klar på. Jeg er ikke sagt. Jeg er ikke sagt. Jeg er fandme klar på. Jeg er ikke sagt til folk, hvad vi skal, så det bliver spændende. Nej. Men altså, også fordi det er også begrænset meget, vi ved, hvad der kommer til at ske. Ja, det er jeg ved. Jeg ved, vi skal op i et eller andet hus. Et hus? Ja, er det ikke det er sådan noget Buddy Holly i Skagen? Det er lige nede på hjørnet. Det er lige ved siden af Skagen Smackdown. Åh, er det det? Det kan være, at vi får lov til at være med i Skagen Smackdown i dag. Vi laver den bare selv. Der er ikke meget bloklys i den bil her. Nej, det er der ikke. Typen, der har en lampe med. Hvorfor har du ikke en lampe med? Hvorfor har du ikke en fucking lampe med, Jax? Det var en god sang. Tak. Folk må ikke høre det nu. Nej, men den kommer, sådan, så vi er klar til sommer. Det kan jeg love. Klar til sommer. Det er en ægte, vi er klar til sommer sammen. Nu skal jeg lige vise dig nogle banger. Jeg har ikke selv lavet dem. Men jeg er med kammerater. Vi er lige på Ibiza, så jeg har lige taget solcreme i hele hovedet. Det er fordi, jeg har... Dobbeltblok. Jeg har også fuld af blok. Det er fordi, jeg har sådan noget hudplejeprodukt på. Jax, prøv lige at kigge op. Det er lige Jax, han har taget... Han har smørt... Jeg har sådan noget fugtighedscreme og sådan noget. Han har smørt sædet i sit ansigt i morges. Jeg er på Ibiza. Altså... Nej, det ser helt sygt ud. Det ser helt fucked ud. Ja, gud, vi lyster ned, vel? Nej. Det er jeg glad for. Du sætter op som i går. Ja. Ja, er på højre. Ja. Der er linket til SD-kortet. Hvem? Ja, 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 ja! Skal der skal en ham i dag, eller hvad? Hvor vi starter at skøre? Så Lone-mor, Lone-mor, altså vi facetimede, så hun kiggede på mig og sagde, Skat, du skal bare fucking spørge, om vi har klippet til den her sang. Så Skat! Er der nogen, der har fucking klippet til den her sang, eller hvad? Kort 10 år med liv i aften, tager på panum for at drække en skueskak. Politiker, der kan rappe, du må hellere skrive til bank. Vi var klub med mig. Vi er ude af trampe, vi gør noget stort. Vi har kommet op til mig og spørger, hvad vi har. Hvad tror du, hvad laver lige nu? Hvad laver det her? Du har et Det er ikke... Det var fint temp. Fuck. Kan jeg vide, om min solcreme er reddet af? Du må lige tjekke. Nej, det er den ikke. Og problemet er, men mine sæt, jeg ved jo ikke selv, hvad jeg spiller, inden jeg går på. Jeg står bare og kigger. Så i dag, det var et helt andet sæt, end det, jeg spillede i går, for eksempel. Det er også fint, at man... Du spiller tidskolerne mod på de her tøse der. Hvor kæft, hvor mange damer rundt om mig, der bare stod og... Jeg får så mange damer, vildt. Så er jeg sådan, jeg er blevet til at give dem noget. Fordi jeg kan også godt give drenge, så nemt at give drengene musik. Ja. Men de der piger, hvis jeg har dem, det er de fede jo. Altså, er pigerne med, så er alle drenge også med jo. Var det fedt? Det var fucking fedt. Jeg kan få klamydia 3 gange, og så kan jeg komme dem i munden bagefter, så...
Det ved jeg ikke. Det skal måske klippes ud. Synes du det? Nej, det skal bare ikke. Perfekt, tak. Tak. Jeg går lige. Vi skal til Aalborg nu. Til Aalborg. Vi skal til fucking bror. Nu skal vi i gaden, fordi Jax, han lige blevet jomfru igen. Jomfru. Du lige blevet jomfru. Jamen jeg er udklækket. Det er, jeg er klar på det. Nu skal vi på stykke. Kender han er fedt. Vi kan drikke nogle fucking, altså prøv at fra så godt som en fucking turmand. Jeg har ikke drukket, fordi han har kørt 6000 km i timen for nøje. Ja, vi er først klokken 4, vi tog afsted på skæng klokken 2. Ja, så ja. Jeg tror altid aftenen slutter. Det er det, Ulf! Ja! Jeg er for dig! Jeg skal ikke gå. Jeg vil så gerne, jeg vil så gerne. Brug at tage, hvad det får jo fyr. Swedish House Mafia. Yo, jeg skal op i morgen. Jeg har lavet en aftale med Lange, og så skal vi tage os løbe efter. Ja tak. Jeg kommer først til seng klokken 7. Klokken er lige nu. Det er omkring 12. Jeg har lige fået 4-5 timer. Vi skal i gang. Pepper, man. Vi skal tage os løbe af. Jeg er med til Lange over, så han kommer lige senere. Er det dem, der troede, de så kan sende ned? Billig som dig, yeah. Amma! Det er søndag, min underbror hader mig. Skal vi tage os lave i dag? Har du det godt i dag, Fred? Ja, altid. Ja, det var også i byen i går. Søndag, ja. Du var faktisk smuttet hjem, da vi tog i byen. Vi kom klokken 3, du var der taget hjem. Det var jeg udtaler mig ikke. Du taler mig ikke. Af juridiske årsager, så tager jeg afstand fra mig selv. Godmorgen. Er vi friske? Til skoene af, eller? Ja, det må jeg gerne, det må jeg gerne. Det, jeg tror selv, det er i Jylland, så... Man kan godt holde det lidt renligt. Ingen bundestav. Hvad er det, du har spist? Det har det ikke så godt. Ja, det er dødt. Hvad er der galt med det? Det var en, der kastede en øl på det. Tak, Jax. Bare giv mig underbukser og sengetøj. Jeg er lidt ked af... Så er du klar til at knalde? Jeg er ked af dit ansigt, men jeg skal ikke bruge undertøj for at knalde. Men du skal have noget at tage af. Ej, under hvad der er nøgen? Jeg har lavet mit eget kvindeundertøj. Ja. Kunne det ikke være ret finte og så lige have noget liggende, man lige kan give dem med hjem? Jo. Fordi jeg skal kraften ikke være noget pis med. Jamen, jeg har ikke noget skifttøj med. Det har jeg til dig. Det er også klamt. Og så skal man huske kun at have det i små. Nej, det er klamt. Nej, fordi nej, at det må, ikke, det må du ikke. Man skal ikke tage en klokken 5 med hjem. Nej, det må man ikke. Og så jo, der, du kan så også godt have en tandbørste til hende. Nej, så går det jo aldrig. Det kommer man på, at man tager med hjem. Nej. Hvis det er en 10'er. Jeg tror, jeg var klokken 5 i går, der var jeg så. Jeg kunne ikke finde noget. Hej. Nej. Det var fuldstændig perfekt time. Tak for denne gang. Vi ses til karneval. Det gør vi. Må ikke også, vi ses før? Det gør vi nok. Vi ses, Jack Sito. Hyggeligt. Så skal vi ud og hente Fred en gang, han har lige været hjemme i bad. Fordi han har lugtet lidt mystisk og sådan der. Og så skal vi en tur til Fredericia, fordi jeg først skal hente noget Nancy-merch, vi lige skal have med til København her næste uge. Og så smider vi Anna af der, og så skal mig og Fred videre til Hades lave. Kæft, det bliver godt i aften. Er du klar? Ja da. På at tage hjem. På at tage hjem. Ha. Ha. Er du klar? Ja, sindssygt, der er varmt. Så skal vi til Hades lave. Så vi lige smidt Anna af ved Fredericia station. Ikke film. Hvor filmer bare? Vi har lige fået en snap fra pigerne af, at de er på samme restaurant som Jakob og Lange. De er, så har de lige bestilt snaps til tøseren. Det synes jeg, det er fint. Stil. Det er god stil. Tak for det. Godt, vi skal lukke til dem. Ja. Så er vi kommet til Haderslev. Oh. Hvad så? Hvad så der? Er vi kommet til Haderslev? Det må man nok sige. Er det min parkeringsplads, det der? Ja, det var din. Det er jeg fandme glad for. Det er fandme bare i orden. Så er det inden, Fred. Er det din? Ja. Den er fandme bare i orden. Det er fandme fint med Bangkok-låg. Kæft, den er fed. Den er nice. Vi skal spise nu. Vi har fået spist, og vi kom ind på Daisy i Haderslev. Det er fedt morkurv, der lige kommer der på væggen. Jeg næsten troede, det var sådan en plakat, man kunne få, eller sådan noget, du kunne stå i en køkkenet hos en eller anden 40-årig milf. Yeah.
the cinnamon 30 and the club is jumping, jumping. Jax, frisk ud af jailhouse. Det var sgu meget fint lige over til natklub. Vi tager hjem nu, fordi at, vi har faktisk ikke drukket i dag. Hvilket min personlige træner bliver glad for. Og også mig, når jeg stopper i morgen tidlig. Planen er, at vi skal til grænsen i morgen, fordi når vi lige vil ned i Sønderjylland. Så det kan bare fuck it. Tag lige en spytklat ned til grænsen, og så forhandle noget. Fires, så vi klarer til summers og henter brugs. Men du er 500. Hvad så, Fred? Det er simpelthen fødder, det går. Har du fået i fødderne? Ej, det skider jeg på, det er en fuldblå natklub. Den er fucking, den er bedre end natklub. Det er fandme ikke et provinsdiskotek, det er helt sikkert. Overhovedet ikke, altså. Men det er også fordi, Daisy, det er åbenbart bare, det er bare sådan en franchise-navn. Det har intet at gøre med konceptet. Nå, nej, men det er stadigvæk. Hold da kæft. Den er altså fed, den der. Lidt for mange, sådan meget unge mennesker, men det var fint nok. Det var sådan et 16 plus arrangement i dag, så det var hvad det var. Fordi de står bare op. Det er fandme sjovt. De hopper konstant. Fuldstændig. De får brændt på kalorier derude. Ja, kæft, man. Men folk, de var varme, og skud til alle jer, der bor i Haderslev. I kan fandme noget. Det var fedt i går. Nu skal vi til grænsen. Ja, så fucking meget hen bag Bruce Light. Vi fucking går personligt konkurs. Så var det sådan 40 kroner kassen eller så? Jo. Det er jo gratis. Så der skulle I ned, men fordi det er påskedag, så åbner det først kl. 11, så vi er ikke travlt. Lad os komme afsted. Sund og nær i morgen, og den her blank hindbærbrus. Så vi skulle lige få købt et par kasser blank. Og jeg kan også sige, at vi har bare tyndt hindbærbrus lageret. Og så lige købt noget Jolly Cola med appelsin. 500, så skulle vi også selvfølgelig lige have en kasse mælkesnitter. Nej! Og så har vi lige lavet nogle spontane indkøb. Jeg har lige fået sådan en festivalsmix, fordi sommer er jo ved at komme op. Noget chokolade og ja, en tambær og sådan noget lidt lækkert. Lige den helt klassiske gode her, ikke? Den her. Jeg opfordrer selvfølgelig ikke folk til at drikke mere end hvad de kan tåle. Men den her. Kan det gå ud, når går lege? Den er sindssygt, den her. Lige blandet op med noget Pepsi Max, så er der fandme fitnessvand. Op til karneval jo, det er jo sådan en måned eller to, nej, en måned. Ja. Yeah. Det går da vel halvanden måned. Så er det karneval i Aalborg, og Fred, han skal, vi skal spille mystisk. Så er vi kommet hjem, vi skal bare have tømt bilen fra diverse varer heroppe i lejligheden. Og så ja, det var det for den vlog her. Jeg håber, I nåede den. Tak fordi I så med. Vi ses i min næste. Og så kan det godt være, at jeg skal ud og lave noget fedt til sommer. Den er kraftet med, at Fred han ikke kan finde ud af at køre bil, mand. Min fucking festivalsmix, den er ud over det hele. Vi undrer os også over, hvad det var, der raslede sådan. Fucking idiot, mand. Nå, det er en skildpadde.